Jeg står nu i den her Cavalier, der skal være vores redaktionsvogn det næste år. Og der har vi fået sat en aircondition i. Og det er en Truma aircondition, og det er en indbygningsmodel. Og den ligger faktisk her under sengen. Og hvorfor er den her aircondition placeret, hvor den er? Jeg vil så skynde mig at sige, at den er placeret der af den ene grund, at den kun kan sidde der i den her vogn. Og jeg er sikker på, at man får glæde af den, for det dur, hvor den sidder der. Nu er det en Truma aircondition, vi har fået sat i, en der hedder Zafir Compact. Ja. men jeg ved, der findes nogle forskellige størrelser, men nu er det her jo ikke sådan en voldsomt stor vogn, så det er jo så en lille en, jeg har sat i. Der er så trukket nogle rør. Teknisk, praktisk, hvordan gør man det her? Jamen der er, først må man ikke have lov at bruge de eksisterende rør, der sidder på varme af siden i campingvognen. Og man foreskriver, at slangeren skal helst ikke være over 5 meter lang. For hver 90 graders sving, man kan sige, der er på sådan en slange, så mister den effekt i forhold til, altså man går man ud fra de 5 meter som max, mister den 1,5 meter hver gang, at man laver et 90 graders sving. Så kort nogle rørføringer, så lige nogle rørføringer som overhovedet muligt, så får man den optimale udnyttelse af. Nu siger du jo, at det her er det eneste sted, den kan være i den her vogn. Hvor ville det være optimalt at placere den her aircondition? Den vejer jo selvfølgelig lidt, så det optimale det vil være at få den så tæt på akslen som overhovedet muligt. Men der er mange ting, man skal have med i betragtningen, når man monterer den. Man skal for det første have fundet en optimal placering i campingvognen indvendigt, og så skal man have fundet ud af, hvad der sidder nedenunder campingvognen, fordi vi har altså et par luftindtag under campingvognen, så det kan man jo ikke bare lige placere, hvor det skal være. Så der er mange ting, man lige skal have med i betragtningen. Og nu ligger alle rørene her i den her vogn, ligger de jo nede. Ja. Er det optimalt? Det helt optimale, det var selvfølgelig at få den kolde luft blæst ud i toppen af campingvognen. Men det er ikke de helt store muligheder, man har. Og skal man have den op i toppen af campingvognen udblæsningen, så forlanger man, eller ikke forlanger, men foreslår man faktisk, at det er glat rør, man bruger. Og det er for at lave en lettere gennemstrømning af luften. Og det er jo ikke hulen smart at have glat rør til at sidde lidt synlige her inde i campingvognen, så altså, det er den løsning, vi laver i dag. Det er sådan, som afholde ned ved gulvet. Ja, fordi ellers skal man til at bygge noget rundt om, for at skjule dem. Ja. Nu er det jo ikke noget, som man skal give sig i kast med at installere selv. Nej. Det er noget, man skal lade sin forhandler gøre. Ja, det er. Og blandt andet også, fordi at der faktisk er bores hul i campingvognen. Ja, vi skal ned igennem gulvet. Jeg synes ikke, det er noget, man skal give sig i lag med selv. Det kan næsten kun gå galt, vil jeg sige. Nu synes jeg jo, det er lidt bøvlet, at jeg skal have min seng op og ligge og kravle rundt der, hver gang jeg skal betjene den. Det skal man så heller ikke, fordi der får man en fjernbetjening med til køleren dernede. Og der har man et optisk øje. Man kan godt bruge den her, og den kan godt registrere her på skærmen, men man skal sikre sig, at den her nede den, får fat i det signal, man sender ud med den. Og derfor er den placeret sådan, at man kan komme til den faktisk fra alle steder i vognen. Så jeg kan sidde roligt over min sidegruppe og regulere den derfra. Lige nok det her. Nu skal vi se hernede under vognen, hvor der er boret hul til luftindtag. Og det er her, du siger, det er lavet? Ja, og der er for at få plads til den i den her, der er der lavet på begge sider af vangen. Der er to indtag. Et rimelig aflangt, stort et, og så et, der sidder heroppe under. Og desuden har man et drænrør, som sidder her. Så der er mange ting, der skal plads til, man skal få til at passe for vanger og for gasrør og for afløb og for ledninger og hvad der ellers sidder nede under en campingvogn. Så det bliver der. Drænrør, hvad bruger man det til? Det er, fordi den afgiver fugt. Aircondition, den afgiver fugt, så det er simpelthen til at komme af med fugten. Okay. Ja, det er jo vigtigt, så det ikke ligger deroppe og sejler rundt. Ja, sejler rundt i bundet. Og lige præcis den her placering, det kan vi så se hernede, hvorfor den er valgt. Ja, det er fordi, at man skal være sikker på, at det her, det kan ikke hjælpe, der ligger en vange hen, så har man ikke den fulde udnyttelse af. Så der må ikke være noget, der spærrer for de huller, der er, så derfor er den placeret lige nøjagtigt der. Ja, for der er jo rimelig optaget alle andre steder, kan man sige. Der er mange forskellige ting under en campingvogn, så det er det, man skal have med i betragtningerne og tage højde for, hver gang man monterer sådan en. Nu glæder vi os rigtig meget til at komme ud og teste den her aircondition i løbet af den næste campingsæson. Og vi kommer til at teste den for alt, hvad man kan teste den for effekten, hvor meget den køler, hvor meget den støjer, hvor meget vi kan høre den herinde, hvor meget vi kan høre den uden for campingvognen. Ja, så det kommer der rigtig meget om her på Alt om Camping.